Når du vil tilmelde dig undervisning hos Music School, skal du beslutte, om du vil have et abonnement, eller om du vil have et klippekort. Et abonnement fungerer på samme måde som et medlemskab af en klub, og er fortløbende indtil det opsiges. Som abonnent har du én lektion i de 40 undervisningsuger, der er om året. Hvis du ikke har tid hver uge, kan du i stedet vælge 20 timers undervisning, hvor undervisningstimerne vil ligge hver anden uge af undervisningsugerne. Du kan se i vores kalender, hvilke uger der er undervisning, og hvilket der er ferie. Det er en god idé, da vores feriekalender ikke altid følger f.eks. skolernes. Husk, at med et abonnement fortsætter din undervisning, også efter f.eks. sommerferien. Du beholder selvfølgelig din aftalte lektionstid. Det er din garanti, for der altid er plads, når det passer dig bedst. Det er også med et abonnement, at du får den mest fordelagtige timepris. Med et klippekort har du adgang til 10 lektioners undervisning, som du enten kan booke forud eller fra gang til gang. Du kan selv tilpasse, hvilke undervisningsuger, der passer ind i dit schema. Og når du booker timerne hjemmefra eller på farten med vores app, har du maksimal frihed til at planlægge din undervisning. Når alle klippekortet er brugt op, skal du enten købe et nyt klippekort eller et abonnement for at få adgang til mere undervisning. Et abonnement giver dig altså en fast tid, der ikke kan bookes af andre, den bedste lektionspris og en sikret plads, indtil du opsiger abonnementet. Et klippekort giver dig fleksibilitet, muligheden for selv at booke online og ingen binding.